skar til at skrive, vi vil feste, feste i en evighed. Vi kan ikke regne med os, vi skal forvente kaos. Ikke noget skole, det er meget langt bag os. Lotte, vores lille klassemor, bor i ejerlejlighed, ikke lige hvad man tror. Lars fest, det har været en fest. 10 år med dig, man skal fandme holde din kæft. Jo, Charlotte, jeg ved ikke hvorfor, men du lyder om din alder. Ser du 40, selvom du ikke passer. Måske skal du bare droppe og spille slem. Din nabo til din far må tage et smut på plejehjem. Hvad så fedt, kan I høre det her? Bare lyt og smag. Der er så fucking mange flere damer her i dag. I for dumt til at udregne arealet og regel. Udover det shit, der er jeres fucking lort i salen. Og helt simpelthen godt, at det er Nina, der hersker. Og helt simpelthen godt, at det er Nina, der stjerner. Ja, alle ved godt, at de andre kasser ikke kan nærme sig. Og Charlotte ved godt, at det er Nina, der hersker. Jeg ved, jeg får travær. Men lige meget hvad, for jeg sidder 12 af min lær. Nina er den bedste klasse, I ved, det er sandt. B og C, det er fucking irrelevant. Jeg er okay, det er trist, I ikke har en kæreste. Måske det forbi, I alle sammen knipper på kryds og tværs. Alle er her omkring, de ved, jeg er flag. I kender mit navn, for det er mig, de kalder af. Har lidt svigt, når det kommer til jer, når massen er i syne på god. Så burde det være i det, klassen ud af ab. Jeg er også en tysk vis, jeg er i blod. Vil du smage på min kok, den med dister? Ved godt, du viser, for det gør du med glæde. Ruller på den tyske bil, og stik mig med sæde. Ja, vi er stille, vi ved, det er super. Men det er os, der får klassen snit til at gå op. Og hele skolen ved godt, at det er Nina, der stjerner. Alle ved godt, at de andre klasser ikke kan nærme sig. Og Charlotte ved godt, at det er Nina, der hersker. Sidste skoledag, så selv så fan. Der er ikke noget med Brøndby, for det er bare wang. De slår mig, men så bag det bare en lille prank. Når det kommer til fodbold, har jeg dømmet min chef. Se mig på nede og se, som er ham, der ice skate. Og I behøver ikke at teste mig. Hvis jeg spiller sagen, ligesom den danske mestre. Nina var en kæreste, noget vi tager med os. Kommer til for sent, ikke noget nyt. Få dage tilbage, noget vi ikke kan tage. Jeg ved det, my butt, vi går på vej op. 2 eller 4, vi kommer ikke til at stoppe. Lærne kan ikke lide mit snit, men min mor skal det flot. Ja, du ved det, mig er balle. Vi knipper alt og alle. Fucker du med os, så jeg giver dig en skalle. Arbejder 7, når vi spiser rigtig godt. Skriver de her bars, som om det er vores job. Dans på og presser, så vi tager lige en kage. Og du ved allerede, det er ikke den slags, vi kan bage. Vi tager en kage, vi er stille begyndt at klage. Nu så længe vi er, for vi kommer ikke tilbage. Christian siger, du skal tage en lille hæk. Vi kan andre svare, fuck nej, dem kan jeg ikke tage mig af. Jeg er endelig færdig med skolen, så du ved, at jeg har tabt den. Så skideskævel jeg nu, at jeg næsten mister balancen. Tak og Gud, for jeg skulle til fransk eksamen, det er ikke haft en chance. Vi er mange ting med gym, er lidt shit, vi ikke er klar til. Gider ikke, du skal tømme rækker, for hun er bare ikke til at snakke med. Smækker fødderne på bordet, har det mega blæret. Råber op i team, uden at have en fucking hånd i vejret. En dag vil jeg se tilbage på alle de minder, som er bragt skabt. Og alle de kager, som Niklas han har smagt. En lille tykke gris, ikke tal på, hvor mange flødskumskager, vin og brød gennem tiden han har spist. Ærligt, det har alligevel været en god grin, og aldrig mødt en person, der var fucking sleneren. Hans navn er Morten, jeg er homie, drik en speed potion. Hver gang han snakker det, ud så slow motion. Det er bare en joke, så jeg håber du kan tage det. Giv videre til den næste nørd, som spiller magic. Slik, hår og skjorte. Hans navn er Martin, men der var seriøst ingen, der spurgte. Tro mig, der er stille. To selv, han er så cool, og tror selv, han er så vild. Lad være med at spille smart fedt og sæt dig ned og chill. Og han er helt godnat, plus han vil lege til fat. Ved ikke, hvad han snakker for, bor på en løse plads. Jeg er længe taget pis på os, men nu kommer I til at brænde jer. Det er det skud, der rammer som lat gevær. Og til sidst, men også helt sikkert mindst, har vi nok den næste kvinde, som jeg nogensinde har set. Hendes navn er Charlotte, har så mange sko, man skulle tro, at du var skomær. Så sur og rød i hovedet, at det rappe navn skulle være MC Jordbær. For shit, du kan blive gal, alt det gang, vi kom for sent. På grund af, vi skulle i salen, udover at give lektier, og du er også en kæmpe flexer. Du giver os klar besked, snakker ikke om andet, end dit swimming pool og din ejer lejlighed. Vi har stik din tøjstil, man skulle tro, du var for fyn, for man kan tydeligt se, at du ikke kommer her for byen. Ikke noget vi to sige, for du giver os lektier syn. Så jeg pisser i mine bukser. Shit man, det lugter. Men det er bare powerens geografiske produkter. Man flipper det dope helt vildt på coke. Snakker om en stensamling og en swag med rap jokes. Vi tager det med det shit shit. Farvel, vi helt spændt. Skal ud og leve livet har på fest og indhent. Skriver mit fucking navn ind i den her skole. Så pæk græder ikke fordi det er slut. Men smiler fordi det er sket.